byggnaden og hvad jeg ser, er faktisk også nærmest ligeglad. Der er næsten 8 dage, til du igen er her. Det er svært at holde ud, men ved du hvad? En sms fra dig, når jeg er helt alene, kan få mig til at føle, du er ganske nær. Det er da ikke så besværligt, skulle jeg mene, når nu man vil være et par søde ord er ved. Mellem de kanaler, som jeg har, mens tiden bare snegler sig afsted. Jeg prøver på at glemme, hvor langt du er herfra, og inderst inde håber jeg, du vil. En sms fra dig, når jeg er helt alene, kan få mig til at føle, du er ganske nær. Det er da ikke så besværligt, skulle jeg mene, når nu man vil være et par søde ord er ved. En sms fra dig, når jeg er helt alene, kan få mig til at føle, du er ganske nær. Det er da ikke så besværligt, skulle jeg mene, når nu man vil være et par søde ord er ved.